Så det er jo ikke noget, noget mere. ja, så det er ikke noget, altså som hun sagde, det kan du simpelthen ikke få kontaktlinser for. Og når du er rytter, så kan du ikke ride rundt med briller, Gitte. Altså. Nej, det kan du. Vel? Hun ikke synes, at hun har galop i ham. Ja, det har hun også i dag. Midt i det hele. Så er det ikke alle de der store vendinger. Så har Her var han sød. nej, det var også synd. Ja. Skulle det syge den ikke ramme